I årets udgave af Kunsten inviterer indenfor er der 82 udstillere, og de udstiller 29 forskellige steder. Blandt andet her i den gamle banegård i Tarm. Hvordan har besøgstallet været her? Ja, men det har været totalt overvældende. Det er nok det højeste besøgstal, vi har haft i de år, vi har prøvet at udstille. Det er så lige ved anden gang. Ja, hernede. Ja. Sidste år havde vi det ikke hernede. Det var forrige år. Sidste år, der var vi sammen med dem oppe på mejeriet. Ja. Så det er første gang her? Det er anden gang her, men med et år imellem. Ja. Hvor mange er der udstillet? Der er 7. Ja, vi er 7 blandet med alt muligt forskelligt. Så dejligt. Nej, det er altså ikke. Det er billeder alt sammen, men det er forskellige metoder med alkoholink eller akryl eller store abstrakte og små billeder og ja, mange kort sten at male på. De er jo imponeret over bygningerne, først og fremmest. Ja, det er de. Det er jo imponerende bygninger. Og så kunsten klæder bygningerne godt. Ja. Men altså, det renoveringsarbejde, der er i gang, det er klart, det er jo det, folk lægger mærke til. Ja. Det er det. Tak for det. Ja, det har vi. Vi håber også, at vi har samlet mange penge sammen til dem. Jo. Vi er ved at samle penge sammen til stationen. Du har ikke fået taget hånden på. Station. Det kan du forklare om, for jeg har ja, det gør vi. Vi har jo 8 værker herovre, hvor vi hver især er repræsenteret med 1 værk. Og så kan man købe lodder, og så kan man putte i de kasser, man nu gerne vil vinde, altså det billede, man gerne vil vinde. Og så trækker vi 8 vinder her eftermiddag. Ej, hvor fint. Ja. Altid. Og så går pengene jo til stationens vinder. Ja. Ja. Godt. Ja, det er jo, men det bliver jo bedre og bedre. Ja, det går fremad. Og der er kommet bar. Ja. Ja. Hej. Kom ind i min hule. Hvad laver du her? Jamen, prøv lige at se en gang. Kunst. Ja, det er det. Ja. Og jeg mener jo, det er den. Prøv lige at se, det er en pæn stue her. Ja, det er det. Med byggeparket på gulvet. Ja. Her er stationsforstanderen sikkert haft til hus. Det er lidt sjovt. Ja. Det er lidt sjovt. Er det dig, der har lavet alle dem her? Ja, det er jo fuldstændig ret i. Men jeg kommer også lige til at se den med den hane. Ja. Så er det den, du har i marken her. Den lille, der ja. Har også flot. Ja, helt vildt, ja, ja. Du kan lave den i kort også, som du tager over. Nå ja, må jeg ikke være lige der. Nej. Men det er i hvert fald, det syr til, at der er nogle folk, der vil godt gøre noget ved det. Ja. Jamen det er jo fordi, at altså, jeg kommer faktisk her fra området, så det er faktisk mig og Jan og Ellen og Jan, de er også med her. Ja. Der ligesom fik en god idé til, hvorfor skulle vi ikke rykke det her ud? Det er godt nok lidt langt ude. Og så spurgte jeg min arbejdsgruppe, den normale gruppe Nuance, og de var bare med på den. Ja. Så vi prøvede første gang sidste år, og det var faktisk en succes, så det skulle vi prøve at gentage. Så derfor vil vi gerne gøre noget herude i det lokale. Ja. Er det et godt sted at udstille? Ja, det synes jeg i hvert fald, det er. Det er godt med lys og masser af plads, og vi kan lave lidt af hvert. Så, ja. Så
Udstiller du selv? Ja, det gør jeg. Jeg udstiller malerier og lidt keramik. Så arbejder du med det derhjemme, eller? Ja, altså ja. Jeg maler derhjemme og sådan noget. Ja. Men altså, det er mest på hobbybasis, der er det, kan jeg gøre. Ja, det er det. Ja, ja. Det er sjovt. Vil du gerne leve af det? Ah, det tror jeg måske ikke helt nødvendigt, jeg vil. Nej, jeg kan godt lide at have mit arbejde ved siden af også, ja. Sådan, ja. Så kan man gøre det, man vil. Ja. Ja. Hvad laver du for ting? Jeg laver de der loftbilleder lige nu. Altså, det er sådan noget af det sidste, jeg har lavet. Jeg skal lige se, om jeg har noget lige på. Det var det, jeg gik efter. Hvad er nu det for noget? Nå ja, jeg skal bare... Vi er i gang med blomsterbilleder. Ja, det er noget af det, det sidste, jeg har lavet. Sådan, ja. Ja. Jeg kan godt lide at lave lidt inspirerende, lidt abstrakt og lave det sådan lidt vandig og sådan noget. Og ja. Så har jeg lavet også abstrakt, og jeg har også nogle sådan abstrakte naturbilleder. Så lidt inspireret af, da jeg har været på ferie her i sommer ja. I Danmark for en gangs skyld. Den ene er fur. Ja, det er det faktisk også. Det var meget godt at gå i gattet, ja. Så jeg har været på knallertur på fur, så det har været fantastisk. Ja. Ja, og jeg har været oppe og se det der. Ja. Og jeg har været nyfortolket lidt den der skipperen der, ja. Som jeg er lidt glad for. Ja, han er et evigt motiv. Ja. Så, og et godt motiv. Ja. Så der har jeg været i gang med lidt med nogle tusser og nogle blyanter og ja, lidt af hvert. Ja. Fornemt. Så, og jeg gør også lidt i keramik, men knap så meget som alle de andre, der er her. Ja. Ja. Men det er sådan men, lidt men keramik, hvis du går derhjemme og arbejder med det, hvordan brænder du det så? Så har vi. Vi er faktisk sådan en gruppe her i Sønderhjemme, hvor der er en, hun har en ovn, og så brænder vi hos hende. Ja. Ja. I har ikke nogen ovn her på skolen? Ja, jeg tror ikke, den dur længere, men der nej, har været den ovn. Den har ja. Været der. Ja, det har der. Ja. Så, ja. Så det... Ja, det laver vi i fællesskab. Ja. Hvordan har besøgstallet været? Har I været tilfreds med det? Ja, det har vi. Der var 136 i går, og det synes jeg faktisk var ret godt. Ja. Efter det er herude, og, ja, ja. Og mange af virksomheder, vi har set før også, vil jeg sige. Så de har fundet helt herud. Det er dejligt. Ja. Ja. Og der kommer også mange her i løbet af søndagen, det er ja. Jeg sikker på. Ja, det har været ja. Fint her allerede. Ja. Ja, så det er altid. Ja. Ja. God held med det. Jo, tak. Det er jo ikke. Men det er ikke. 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 Det er